det. Der er mange ting, man ikke kan huske, og jeg tror meget klart på samme bås. Vi ved ikke lige, hvad det hele med første afsnit, men vi glæder os til at se det, og vi glæder os til at give folk en god oplevelse. Nu har I jo altså været igennem det hele, og er på den anden side af alle optagelserne. Hvordan har I synes, det har været at være med i programmet? Jeg synes, det er fedt, og jeg synes, det er mega nice at lære nogle nye mennesker at kende. Jeg er blevet forbavs over, hvor søde folk har været derinde, og hvor gode og oprigtige hun har været, især Clara. Hun har været den mest oprigtige derinde efter mit følge i hvert fald, og hun er så sød, og jeg er glad for at lære hende at kende i hvert fald. Hvad siger du, Clara? Det samme, og mig og Nicolaj, vi har det skide godt sammen, og er blevet rigtig gode venner, så man har virkelig fået nogle gode venner og en oplevelse for livet, så det har været virkelig god oplevelse. Hvordan har reageret? Altså, det er jo ikke så mange uger siden, at det blev afsløret, at I skulle være med sådan rent officielt. Hvordan reagerede folk omkring jer på, at I skulle være med i det her program? Altså, mine venner var ret overrasket, hvad jeg siger. Jeg tror ikke lige, de havde forventet det. Det er ikke sådan atypisk i vores vennekreds, så det er sådan noget, man gør, så det var lidt et chok. Hvad siger du? Mine venner var lidt forbavset, men de sagde også, at det lå lidt til højre benet. Det var lidt mig, der skulle være med, og jeg synes også, at inden for 3 år tilbage, at nogle personlige årsager tog ikke med, men de sagde, at det passede lige perfekt i hvert fald, i forhold til, hvordan jeg er. Du passede godt derind. Det gjorde hun mest, ikke? Og så skal jeg lige høre, du har jo fået en kæreste, Clara. Ja. Og det er jo Sean fra sidste årssæson, som I jo har været kærester før. Hvornår blev I kærester? Synge om, at I jo bare har været kærester hele tiden. Nej, det har vi ikke. Det har vi ikke. Det har vi ikke. Ikke. Nej. Det kan du godt bekræfte. Som partner kan jeg sige, der er det ikke. Ja, det har vi ikke. Nej. Det var en kraftalt i hvert fald. Ja, men vi har hele tiden været gode venner, men der har ikke været nogen sur mine over, at jeg skulle afsted. Og, ja. Ja, fordi faktisk, vi hørte jo også sige i et tidligere interview, at det er helt overstået med jer, altså mens du var inde på hotellet og sådan ting. Men hvad skete der så, siden det ikke er helt overstået alligevel? Jeg tror bare, vi har været sammen længe før. Og så tror jeg bare, at sådan en gammel flamme er kommet igen, og så, ja, så er det bare lige pludselig sket. Vi har været sammen i mange år, så man skal også huske, at de bliver også gode venner og bedste venner efterhånden. Så jeg kan godt forstå, at hun vælger ham igen. De er også bedste venner. Og han virker meget sød, hvad jeg har set. Han er en fantastisk fyr. Du har ikke fundet en kæreste? Nej, det kommer jeg ikke til lige foreløbig. Hvorfor ikke det? Jeg har været i forhold i 4 år, og jeg vil gerne date. Jeg er ikke Tinder-fyren, og indgangstalt heller ikke mig, men jeg hygger mig, og jeg nyder det her nu. Og jeg er bare glad for at se mine gode venner og veninder klare, og nu skal jeg bare være hjemme og slappe af. Kan I have en dejlig aften? Tak, i lige måde.